Nå, Dennis, jeg filmer lige lidt. Ja. Hvad du laver. Og du laver hvad? Jeg laver en skinfade her. Se godt ud. Hvad du bruger? Jeg bruger vores nitro clipper her. Til det. Ja. Grunden til at bruge den, det er jo så, for at den klipper meget rent, fordi den kører med så mange omdrejninger. Det ser rigtig godt ud. Okay. Og det der er fedt ved, at når den klipper så rent, det er, at vi kan gøre det her i frihånd, i stedet for, at vi skal til at have en masse forskellige afstandsmåler på, hvor vi så bagefter bliver nødt til at prøve at udjævne de forskellige hakker, vi helt automatisk kommer til at lave på den måde. Ja. Men på den her måde kan vi gøre det i frihånd, fordi den kører det så rent. Og så får vi en meget bedre overgang til sidst. Det ser mega godt ud. Det hjælper også, at manden, han kan klippe jo. En ting er maskinen, men altså...